står der Quattro Hook. Det er jo for meget. 4 laks på. Det hele kører. Nej, nu er den gal igen. Klokken den er 12:30. Og først fik Helmut hug, og så fik jeg hug. Det er mit nederste, og nej, jamen, de snakker om trippelhug på radioen, og men det er jo helt fantastisk. Det er jo fantastisk. Hop den så af, min. Ja, hvor er der fisk på henne? Ja, den der var der fisk på, men den må være strøget igen. Den der, den er god nok. Vejen går. Nej. Det var også ikke rigtigt, var det? Hvor er den anden vej? Ja. Yes. Nå, jamen, jeg kan kun sige, at jeg har et dobbelthug igen. Jeg har lige mistet en og haft et hug, og nu har Helmut dobbelthug for ikke anden gang. Jeg ligger herude syd for separeringen. Og ja, dagen former sig, som man siger. Måske er der fat i linen, Helmut. Og jeg er lige nødt til at revidere min opfattelse fra før, for 10 minutter siden. Det var ikke et dobbelthug, Helmut havde. Det var et 5 dobbelthug. Jeg står her med laks på, og vi har genudsat en og kommet ind i kassen. Jamen Helmut, han var ved at sætte grejer. Og nu er det dejligt, Helmut? Ja, det er lækkert. Nu skulle den altså den anden vej. Det er fuldstændig forrygende i dag. Det er fuldstændig vildt. Hvad var det? Der gik min klemme. Hvad? Der gik min klemme. Er det bare et hug, eller hvad sker der nu med den her? Ja, der er fisk der. Ja, nu tror jeg, det er nok lige... Ja. Er du sindssygt, at det går det der? Så bliver der taget line her. Hvor er det fint, at Det går pænt stærkt, det her. Det går pænt stærkt, skal jeg så sige.
Nå, for at vise hvordan en fisk ser ud, som kan rive hjul af i denne hastighed, så ligger den her. Nu har jeg cirka 12 kilo. Og det er en udsætterfisk. I modsætning til den her, som er en naturlig fisk. Hæft, hvor er den flot, mand. Det er jo helt vildt.